Det er der, dagen starter. Jeg hører det altid i bilen. Det er godt humør. Det gør mig glad. Diablo er hele Sydfyns Radio, og også din. Dig, mig og Diablo. God eftermiddag og velkommen indenfor til onsdagens udgave af Dig, mig og Diablo. Mit navn det er Kasper Skov, og jeg har altså fået besøg i studiet lige her fra start af, og det har jeg fået af dig, Jan Skov, skuespiller. Velkommen til. Tak skal du have. Og du er altså blandt andet, fordi jamen, jeg må hellere skynde mig at sige tillykke. For du kan jo altså fejre 40 års jubilæum som skuespiller. Ja, det kan jeg. Hele året, men det bliver markeret den 12. juli i min ekstra forestilling i Rottefælden. Og det er lidt af en bedrift, må man sige. Det er mange år at have været i faget. Ja, det er det. Det er det. Men det er der mange, der har. Men der er desværre også mange af mine kollegaer, som jo bliver arbejdsløse indimellem. Mm. Men jeg må skynde mig at sige, at jeg er 7-9-13, jeg banker under bordet. Jeg har været så heldig, aldrig har haft en friperiode. Ja. Og jeg har aldrig benyttet mig af en arbejdsløshedskasse eller sådan noget. Og det er der masser af mine kollegaer, eller som må tage nogle andre jobs indimellem. Så der, på den måde er jeg stolt, men jeg har også været god til selv at tage nogle initiativer. Mm. Altså nu har jeg selv lavet det her radio, det har jeg lavet i små 3 år. Og det kan være lidt svært for mig lige at forestille sig, hvordan det føles at nå så stor en milepæl. Altså at have lavet det samme i så mange år, og været succesfuld med det også. Altså, kan du prøve at beskrive, hvordan det føles? Jamen, det er jo selvfølgelig en vidunderlig følelse. Aldrig nogensinde. Og jeg skynder mig at sige med det samme. Jeg er jo altid omgivet af glade mennesker. Det giver en indre kraft et eller andet sted. Og det har jeg været lykkelig for. Og jeg er uddannet på Odense Teater, som sagt, for 40 år siden. Og var der i 5 år efter som fast skuespiller, og fik lov til hvert år og lave en hel masse forskellige forestillinger. Det var det spændende, når man kom op på direktionsgangen efter sommerferien, og se, hvilke forestillinger man skulle være med i. Og samtidig skulle man spille hovedrollen. Jeg kan huske det første år, hvor jeg var der, der skulle jeg spille hovedrollen i De Tre Musketerer. Jeg skulle spille D'Artagnan. Og 2 måneder senere skulle jeg være røvende kamelen i Kardemommeby. Okay. Og sådan er det forskelligt. Og sådan var det en fantastisk periode på 5 år, hvor jeg så derefter blev freelance skuespiller, men faktisk allerede i 73 startede med at lave revyer og har aldrig haft en sommerfri. Kan det nogle gange være svært at finde motivationen nu, hvor du har beskæftiget dig med det samme i så mange år? Eller er du altid glad og tilfreds, når du står? Jeg er altid glad og tilfreds i store træk. Der kan da godt være en dag, hvor man siger, hold kæft, hvor har du ondt i ryggen eller i hovedet eller et eller andet. Men det forsvinder altså i det øjeblik, de tænder lyset på scenen. Der er noget magisk ved levende teater. Og det har jeg haft det fantastisk med. Så jeg vil ikke sige, der har været... Det er ikke perioder, jeg kan huske i hvert fald. Så jeg er lykkelig på den måde. Ja, det er jo dejligt. Har der aldrig været en dag, hvor du har vågnet op og tænkt, måske skulle jeg bare blive bager eller stable konservesdåser i Netto i stedet for? Ved du hvad, samme dag, som jeg blev optaget på Odense Teaters elevskole, der blev jeg optaget på Viborg Børnehaveseminarium. Mm. Og hvis de var kommet 14 dage før, så har jeg nok rendt rundt med en blå ble om hovedet i tarm i dag eller et eller andet sted. Ja. Og det er selvfølgelig en helt anden situation. Det kunne også være dejligt, det slet ikke. Men nej, jeg vil sige, at jeg er lykkelig for det liv, jeg har fået, hvor jeg stadigvæk mødes med dig, som er en glad mand, og så videre. Og så ovenikøbet her det samme, det er så en anden sag. Men og så videre. Hver dag nye, sjove mennesker. Hvis vi nu for sjov antager, at der skulle ske noget nyt i dit liv, nu vil du ikke være skuespiller mere, nu har du lavet det i 40 år, nu skal der ske et eller andet. Hvad skulle det så være? Rejseleder. Rejseleder? Ja, det kan jeg love dig. Der er en eller anden i min mave, som siger, ud og opleve verden. Og jeg smager jo lidt på det i øjeblikket, fordi jeg har jo slået mig ned. Jeg bor en del af min tid i Berlin, og nogle aviser har fået øjnene op for, at de synes, det kunne være sjovt at få en mærkelig mand som mig til at vise rundt dernede. Ikke den historiske rundtur, men på en hyggelig måde at vise turisterne nogle andre sider af Berlin. Så det har jeg kommet til, og det elsker jeg simpelthen, at få en bus med 60 mennesker ned, blandt andet Fyns Amtsavis og Fyns Stiftstidende laver ture derned, og... Det er noget, det har intet med faget at gøre. Jo, det har det jo. Jeg er også skuespiller i bussen. Men altså, så hvis du spørger direkte, så skulle du være noget med at rejse. Det lyder også rigtig spændende, synes jeg. Jan, vi snakker videre lige om lidt. Her er der først mere musik. Det er fra Wafande. Her var det uartigt fra Wafande. I studiet har jeg fortsat besøg af skuespiller Jan Skov, og han kan altså opleves i Rottefælden. Og Jan, jeg kunne godt tænke mig at høre, hvordan er det gået indtil nu? Det er gået fantastisk. Vi er så heldige, at vi har fulde huse næsten hver eneste aften. Mm. Og vi laver det, folk gerne vil have. Og det, jeg selv kan lide. Og det, vores instruktører kan lide. Og det, holdet kan lide. En folkelig revy med en hel masse grin i. Og revy betyder jo et spejl af hverdagen. Så vi skal ud og,
at tage gas på Lars Løkke og Helle Thorning og Kongehuset og vide også, hvad det er. Og fik så også lov til at lave om midt i det hele her efter valget. Men jeg tror, at vi har fundet en, som jeg altid siger, det er sådan en tryghedspakke. Jeg står og tager imod folk, når de kommer og hver aften og siger goddag og velkommen og sælger nogle programmer til dem og hygger og snakker. Og så går de stille og roligt ind og spiser, og så laver vi en forestilling på 2 timer og 20 minutter, hvor folk griner og hygger sig. Så derfor kommer de tilbage, de ved, hvad de får. Skal vi købe sødmælk, eller skal vi købe kernemælk? Og de ved, at det er sødmælk nede ved os. Vi eksperimenterer ikke ret meget. Jeg har ikke gjort det i de 17 år, jeg har været der. Men det er ligesom den samme opskrift. Og jamen, publikum kommer jo ikke for at betale vores elregning. De kommer, fordi de har hygget sig sidste år. Mm. Så jeg tror, vi har ramt noget rigtigt. Jeg har i hvert fald hørt ude i krogene rundt omkring, at det er rigtig godt i særdeleshed i år også. Ja, og du skal ned og se det selv. Ja, det skal jeg. Ellers kan man jo ikke tale mere om det. Det vil jeg rigtig gerne. Nej, det er også lidt at stå her og snakke om det. Det lover jeg dig. Det er godt. Det skal jeg nok godt. Du er her altså også, fordi du har rundet et skarpt hjørne. Du kan nemlig, som sagt, fejre 40 års jubilæum som skuespiller. Og 40 år, det er jo rigtig lang tid at lave det samme. Hvad er det ved det her med at være skuespiller, som tiltaler dig som person? Altså, nu er jeg jo blevet revyskuespiller. Jeg er jo uddannet seriøs skuespiller, og får også tilbuden en gang imellem, og siger også ja til det. For jeg tror på, at man som en god revyskuespiller, der skal man ligesom suge til sig. Du skal en gang imellem ind og spille Shakespeare, eller Ibsen, eller UNESCO, eller hvad pokker det hedder. Og det er vigtigt for ligesom... Altså, et revy, består jo af 25 numre, hvor jeg skal ind og i hver anden nummer og lave en figur, som må tage 3 minutter. Der skal du lave et lille skuespil hver gang. Og så går du ud, så er du pludselig en bondemand, og næste gang du kommer ind, så er du dronning Margrethe. Mm. Altså, det er vigtigt at ligesom kunne tage stilling til det der med at... Der er nogen af mine kollegaer, der siger, aldrig revy. Vi tør det simpelthen ikke. Vi vil gerne have lov til at bygge rollen op over 2,5 timer, men jeg skal bygge 15 roller op over 2,5 timer. Men jeg kan godt lide det. Det der hurtige skift, og det er selvfølgelig også blevet en vane efter så mange år, det er klart. Men jeg elsker det. Og nu hvor du har lavet det så mange år og har jubilæum, så kan man måske godt træde lidt tilbage og så lige reflektere lidt. Og hvis du nu må smide al beskedenhed over bord, og hvad er det så, du kan? Altså, siden du har været i gamet så lang tid, for som du selv sagde, jamen, det er altså ikke alle, der formår det. Det er jo ikke mig, der kan sige det, men jeg kan sige, at jeg når ud over rampen. Og jeg er glad for de numre, jeg laver. For hvis jeg ikke er glad for et nummer, så får jeg lov til at lade være med at lave det af instruktøren. Man skal være stor i sit udtryk på en revyscene. Det er ikke som at lave en film, hvor du kan gå ind og lave et nærbillede, og du kan læse tankerne ind bagved. Du skal være stor. Jeg har lært det, da jeg stod på Cirkusrevyens scene første gang. Der er langt op til... publikum nummer 1188. Mm. Så langt er der heldigvis ikke i Rottefælden. Men det er lærerigt. Du kommer ud over... Det er ligesom... I gamle dage tog jeg også ud på blokvognene, som det hed, på en Tivoli-plads og optrådte. Det gør jeg aldrig mere. Og der er heller ikke nogen, der spørger på det mere, selvfølgelig. Der får du også virkelig, virkelig lærepengene godt betalt. Jeg snakker videre med Jan Skov lige om lidt. Og jeg har altså fortsat besøg her i studiet af Jan Skov, og udover at du er skuespiller, så ved jeg også, Jan, at du beskæftiger dig med noget velgørenhed. Ja. Hvad er det for noget? Hvad går det ud på? Jamen, det er en nødhjælpsorganisation, som ikke er så stor. Den hedder Tær det Somme, som betyder menneskenes jord. Jeg blev for 10-12 år siden opfordret til at være ambassadør for Tær det Somme, og siger, hvad er det for noget? Men jeg gik hjem og studerede det, og fandt ud af, at det var lige noget for mig. Ja. Jeg har ingen børn selv, så jeg har et svagt hjerte for børn, som desværre ikke, altså børn i udlandet, som ikke har det så godt som vores børn herhjemme. Mm. Og fandt ud af, at det var en rigtig måde at gøre det på. En upolitisk, at det har ikke noget med religion at gøre, organisationen. Alle i organisationen er ulønnet, og alt sådan noget til kan jeg godt lide. Og jeg bliver så dansk ambassadør for den, og forsøger ved hjælp af forskellige arrangementer. Det kan være et modeshow, det kan være et galashow, som vi holder rundt omkring, og det kan være nogle foredrag osv. Og lære danskerne om den dejlige organisation, som det er. Og jeg er selv fader til 3 børn i Indien, som jeg betaler 75 kroner til om måneden til de. Jeg er til hver, selvfølgelig. Mm. Men, og jeg ved, og jeg tør godt skrive under på det, jeg ved,
og jeg gentager det. Jeg ved, at alle 75 kroner ryger derned. Det er altid det spørgsmål, vi får stillet. Hvad med Røde Kors? Hvad med Folkekirkens Nødhjælp? Hvor mange procent ryger derned? Jeg ved, at alle 75 kroner. Jeg har selvfølgelig også brug for penge til administration i vores organisation. Den betaler man, hvis man er medlem af organisationen. Man behøver ikke være medlem for at være fader. Men så det har jeg stor glæde af. Jeg har selv været ude og se nogle af de forfærdelige projekter, som bliver bedre og bedre for hver gang, vi kommer ud, fordi vi støtter dem. Det kan være et halvt år, hvor man i en afrikansk landsby ikke har set vand. Og det kan være jordskælv, og det kan være AIDS-ramte børn osv. Og det har været nogle forfærdelige oplevelser, men jeg kommer hjem og siger, at der skal gøres noget, for ja, det er så lidt, der skal til. I anledning af dit jubilæum, for lige at skifte fuldstændig spor igen. Ja, over til noget sjovt. Ja. Så ved jeg, at der søndag den 12. juli vil være en ekstra forestilling. Og det er altså lidt i anledning af dit jubilæum også. Ja, det er det vist nok. Jan, kommer der til at ske noget specielt i den forestilling? Hvor skulle jeg vide det fra? Jeg er hovedpersonen den dag, det lyder så flot. Ja. Men, og det skal vel være overraskelser. Jeg håber, der kommer nogen, der siger tillykke. Du ved, der er en masse, der melder sig til. Ja. I hvert fald kollegaer og mange sjove mennesker, som har været i Rottefilm gennem tiden. Og men publikum kan selvfølgelig også købe billetter dertil. Men nu, jeg ved ikke, hvad der skal ske. Det er jo en hemmelighed. Det er spændende. Ja, men jeg glæder mig. Jamen, jeg vil sige, der solgte du lige arrangementet ekstra meget, så. Selvfølgelig, det er derfor, jeg står her. Er der en chance for, at du måske kommer lidt på glat is, så? Jeg ved det ikke. Det er en hemmelighed, det hele. Jeg aner ikke, hvem der kommer og hvad de kan finde på. Men jeg håber bare, at vi kan få en sjov dag, ligesom alle de andre. Men der må godt ske noget engang imellem i Rottefilm. Også for, at vi udadtil, ud af byen, kan lave PR for Rottefilm, men ikke mindst for skønne Svendborg. Og det er altså søndag den 12. juli kl. 14, at der er den her ekstra forestilling i Rottefælden. Jan Skov, mange tak, fordi du kom og gjorde os lidt klogere. Tak, fordi jeg måtte være her. Diablo!